Lindan lærte oprindeligt af Peter Gades tempofyldte spil frem af banen.我觉得首先盖德的攻击性非常强，他在男子单打的这个打法里面来讲，属于是主动进攻型的，速度非常的快。包括我在跟他比赛这个过程当中也是一样，总觉得如果我的速度没有他快的话，这场比赛我一定会输的。Gade har slået Lindan nogle gange og tabt til ham nogle flere gange, men i morgen mødes de for sidste gang. 首先，我希望明天自己能够打出非常灵丹的状态，因为我觉得首先这样对，盖德，对丹麦的球迷，我觉得都是一个尊重。同时呢，我觉得明天的胜负我不会去考虑的太重要，因为我觉得对于这样的一场比赛，其实已经超越了这个胜负的本身。Og Peter Gade har selv inviteret Lindan for at opleve stemningen i deres kampe, inden det endelig er slut. Han er den bedste spiller, jeg nogensinde har mødt. Han er i mine øjne nok den bedste badmintonspiller, jeg nogensinde har været. Det virker også som om, han godt kan lide at spille de her kampe, og det er fantastisk. Altså, det er sådan, man gerne vil spille badminton.